hedder Sune, kommer fra Drone Systems. Jeg hedder Anders Lacour Harbo, jeg er lektor på Aalborg Universitet, og jeg leder vores Drone Research Lab. Mit navn er Michael Messerschmidt, og jeg er forretningsudviklingschef i Skywatch. Jeg hedder Thomas Diesen, og jeg kommer fra Covi. Jeg hedder Jonas Kurt Pedersen, og jeg er indehaver af Skylab. Jeg hedder Steven Friberg, jeg kommer fra Danish Aviation Systems og UAV Components. Skywatch udvikler vi droner med henblik på to forskellige opgaver. Det ene det er at lave kortlægning, og det andet det er at lave live overvågning. Vores kunder i dag det er delt op i to grupper. Det er slutbrugere inden for forsvaret og sikkerhed, og så er det inden for high-end surveying. I det laboratorium her er vi interesseret i at flyve med de forholdsvis store droner, udendørs droner, og se hvad man kan bruge dem til. Vi arbejder sammen både med andre universiteter i Danmark, og så arbejder vi sammen med en del virksomheder. Både virksomheder, der laver droner, men også virksomhed, som benytter droner til forskellige formål. Jeg er faktisk uddannet inden for matematik og signalbehandling, men jeg har altid interesseret mig for droner. Og helt tilbage fra dengang, hvor det hed modelfly, som jeg har fløjet med i mange år. Og så er det så vokset sig derfra, og i dag har vi nogle ret store helikopter og en meget stor mobil jordstation, så vi kan køre rundt i hele landet og løse rigtig mange opgaver. Jamen, vi laver jo kortlægning af fjernvarmeværkers forsyningsnet, blandt andet, men det er vores primære arbejdsområde. Dronen tager 8 billeder i sekundet, og så kan du se, hvert billede er georefereret, så er de så sat ind i et koordinatsystem. Så ender vi med et termomosaik. Og det smarte ved de her ortomosaikker er, at du så får et overblik over et helt område. Skal lige over og se kloge ud på jeres pladser og noget lignende? Hos Danish Aviation Systems der laver vi primært udvikling for robotvirksomheder og højteknologiske virksomheder, som blandt andet indebærer en masse omkring droner. Inden for UAV Components, der producerer vi de subkomponenter, som der sidder i dronerne. Kontrolsystemer, motorstyringer, og basestationer, radiolinks og lignende ting. Skylevel, vi har fuld fokus på mågebekæmpelse. Vi bekæmper måger med vores droneudstyr. Det vi gør, når vi kommer ud til et område, som er plaget af måger, det er, at vi sender dronen op og finder ud af, hvor er problemet. Laver sig et lille mågekort. Derefter så sætter vi udstyret i gang. Vi kører vores trailer til, hvor vi har 500 liter ren vand. Sætter slangen til dronen, starter kompressoren op, og når vi så er over en mågerede, så starter vandet op, og vi vasker reden lidt. Det gør så, at der ikke kommer mågeunger. Jeg sidder i en afdeling, der hedder GeoServices, og vi beskæftiger os med traditionel landmåling. Vi skal have sendt en drone op over forsyningen her i Helsingør. Og der kan man sige, at droner er i dag en standard på samme måde som at vi går rundt med en GPS og måler op med GPS'en. Så det er et uundværligt værktøj i dag, når man skal lave landmåling. Det den gør nu, det er, at den flyver ind i skorstenen, og så falder den ned. Og den hænger derop nu i 4 meter højde. Nu bøjer den sådan set kameraet ned i en 90 graders vinkel. Og så går den i gang med at tage billeder nedad. Det, der gør forskellen, kan man sige, hos Covi, det er, at vi kan behandle data efterfølgende markant mere præcist, end mange andre kan. Så er den færdig, så kommer den hjem. Det næste skridt for droneteknologien på kort sigt, det er, at vi begynder at komme ud over horisonten. Det betyder B-velocity-flyvninger. Lovgivningen er på et niveau, som automobilen var for over 100 år siden. Der bliver i øjeblikket taget fat om det, både nationalt, men også på EU-plan. Men det tager bare rigtig lang tid. Og det er også derfor, vi har sådan nogen som US Danmark og andre organisationer, der går ind og prøver at skubbe til politikerne. Vi har været med fra dag 1. Jeg tror, vi er medlem nummer 1, 2 eller 3. Vi er medlem af US Danmark, fordi det er vigtigt, at vi har en klynge, der kan støtte op om en industri i vækst. Tanken med vores indmeldelse dengang, det var primært at støtte, at der skulle komme et netværk på plads. Og det har fungeret rigtig godt, så der nu er et rigtig stort netværk af både universiteter og virksomheder, der producerer droner, men også virksomheder, der bruger droner og virksomheder, der interesserer sig for droner. De kan sparke nogle døre ind i forskellige grene af industrier, hvor man enten som lille, mellem eller egentlig også som stor virksomhed kan have svært ved eller ikke har ressourcer. Og så får vi jo en masse tilbud fra US Danmark om deltagelse på messer og udstillinger. Og der er ingen tvivl om, når vi er ude i verden på fællesstande og andre ting, så sender det et signal, at vi står sammen som en dansk pavillon. Og de kan se en helhed, de kan se en cluster, hvis man må sige det på den måde, hvor du både kan udvikle og teste, og der er også nogle virksomheder, der rent faktisk kan tage noget af teknologi og kommercialisere den. Dronebranchen er til at arbejde sammen. Vi skal ikke modarbejde hinanden. Der er ingen tvivl om, vi kommer til at konkurrere, og vi konkurrerer allerede nu på kryds og tværs. Men vi er også nødt til som branche at samarbejde. Og der er US Danmark helt klart en god organisation til at hjælpe os.
Og man kan sige, det er også et sted, hvor vi kan mødes i branchen.